Esbjerg kom pludselig i tanke om, hvad det egentlig var, der lå glemt og gemt i en kasse deroppe på mørket. I dag blev den overdraget, kassen altså, til en rig samler i en international lufthavn for et stort kontantbeløb. For 35 år siden var Hans Henning Rasmussen rejsende montør. På en gård ved København stod der nogle dejlige kasser, som han fik. De skulle bruges til søm og skruer, men en af dem fik han aldrig rigtig kigget på. Den har stået herinde i 35 år. Der er jo så meget, man ikke lige får gjort. Jeg vidste godt, at jeg havde en kasse stående på loftet, men noget mærkeligt i. Og hvad det var, det vidste jeg ikke. Jeg har hørt, det var en gammel skrivemaskine, men det kunne jeg godt se, det ikke var. Så han en fjernsynsudsendelse for gamle dage. Og så sagde jeg lige, jup. Og så kunne jeg sige til min kone, sådan en hej, vi er på loftet. Alt fungerer på den. Det er lige så fint. Svigersønnen fandt en køber på internettet, og det er ham, vi skal møde nu. Maskinen blev brugt i 2. verdenskrigs sidste del, da tyskerne skulle sprænge amerikanske søforsyninger til England i luften. Hallo, Philly. Hallo, please to meet you. Manden her repræsenterer et stort antikvitetsfirma i USA. It looks fine. Og således mystificeret er vi i stand til at afsløre, at det drejer sig om en tysk krypteringsmaskine, en Enigma. Bogstaverne skifter hele tiden, så kun den, der har en tilsvarende maskine, kan forstå beskeden. Modtageren var nazi-hovedkvarteret i Berlin. Denne maskine sad i en tysk ubåd. There's not many left. Historically it's important because technically it's the forerunner of the computer. Handlen foregår i dejlige nytrykte 500 € sedler, og prisen er, som man siger på jysk, på den gode side af 200.000 kroner. Ja, det var noget dyrt, noget der lå deroppe i mørket, som det jo hedder. Jeg kom vist til at sige på mørket lige før. Det er der ikke noget der hedder.